Ej, hvorfor skulle vi lige vælge at flyve sådan 4-5 kilometer for at komme ned til det sjove? Er du dernede, eller hvad? Jeg bomber lige hele byen. Han har din... Fuck, jeg styrter kraftet med. Jeg styrter allerede. Jeg er oppe i det der castle der. Jeg er råd til bare at crash det nu inden I får vand. Nej, bare rolig. Jeg kan ikke måske. Så er det så... Bomber kraftet med den gule BMW, mand! Må nu tage med en tigris. Ej, nu crasher jeg kraften med. Emergency eject. Hvordan er han tigris? Hacker, fuck, hold kæft. Undskyld. Fuck det, hun står herude ved mig. Det er Mohammed. What the fuck? Fuck you! Nej, Markus, du ser bare dig en fucking end her. Jeg døde lige. Dræbte jeg dig? Nej, der er en, der teleporter op til mig. Markus, der er en admin, der teleporter op til os. Der er en admin, der lige teleporter til mig og dræbte mig. Seriøst? Mhm. Jeg tror det var en admin. Det er godt, det. Ej, det er godt, det gør en. Se, hvordan jeg teleporter til dig. Mm. Hvad var det, de skrev ned i chatten siden, da de skrev hahaha? Vi kører i en kampvogn. Skal da fordi en normal hacker han vil sammen, skal da bare dræbe alle på søen, det skal da bare kede, det skal da sjovt gå ind i en kampvogn og smider folk sådan. Godt at blive opdaget, men det skal da endnu sjovere. Ja, så er MS-kamp ikke så fredelig mere. Fucking bøsser.